Netværksdagen giver mig inspiration til min dagligdag. Det giver inspiration, som jeg tager med hjem til mine kolleger. Det giver mig inspiration til at gå hjem og fordybe mig i noget mere viden. Det giver mig inspiration til at holde mig opdateret. Jeg synes, det er relevant, at man deltager for at møde andre fra andre kommuner, for at vide, hvad der foregår. Jeg arbejder på et hospital, så det kan være relevant, at jeg har helt opdateret på, hvad der foregår i kommuner. Man mødes face to face, og man har en nemmere måde at få sig opdateret på, hvad tilbudene gør i de enkelte kommuner.